Prøv lige at se, hvad vi har fanget. Vi har fanget en baby blåhval. Vi har fanget en baby blåhval. Hvor er den fin. Hvor meget er du værd, Basmand? Hallo, det er Komtina, og velkommen til Cat Goes Fishing, hvor jeg håber, at jeg stager mindst lige så fed, som min er for min. Den er rigtig, rigtig god. Hvorfor skal du det? Vi skal spille et spil, hvor en kat fisker. Det er jeg lige smule spændt på. Vi kan vælge mellem Classic Mode eller Realism. Der er et eller andet med den sang der. Den sang har vi hørt i et andet spil på et andet tidspunkt, som jeg har spillet på kanalen. Kan I ikke høre det? Prøv lige at høre. Er det et Roblox-spil? Er det Retail Tycoon eller Theme Park Tycoon eller sådan noget? Ah, det er der nok nogle skarpe af nogen, der finder ud af derude, fordi jeg ved, vi har hørt den sang et eller andet sted før. Men vi kan vælge mellem Classic Mode eller Realism Mode. Classic Mode, Fish Don't Struggle. Realism Mode, snakker man om at knække sin line. Jeg tænker, vi tager Classic Mode. Find ud af, hvad der er op og ned i det her lille søde spil for en katfisker. Click, then release when the rod is swinging. Okay, det kan vi klare. Vi er gode til det allerede nu. Kan vi gøre noget her? Hvad er vi fanget fisk? Okay! Press S to sell quickly. Hvad? Så er vi sådan en fisk? Okay, den røg så langt. Hallo? Vi skal fange den der. Ja! Nej, need bigger bait. Hallo? Sådan der, sker der noget. Hvordan kan jeg få den længere ned? Der! Okay, hvordan får vi den op, uden den store, gule, dumme fisk spiser den nu? Lynhurtigt! Nej, hold op med det! Åh. Kan vi få den længere væk? Sådan. Vi skal tage den der. Yes! kan vi måske fange en af de gule fisk? Det prøver vi nu. Nu fanger vi en af de gule fisk med en af de blå fisk. Så prøv at se. Hallo? Hallo? Gå på krogen? Okay. Okay, skelettet gav ikke særlig meget. Det var ikke nogen stor succes. Okay, så kan vi fange de lille af? Ja! Du skal ikke spise den store gule dumme fisk. Sådan den der. New quest. Den gav mange penge, den der fisk. Catch 3 cuttlefish. Hvad er en cuttlefish? Er der sådan en dernede? Er du en cuttlefish? Det ligner en cuttlefish. Det er en swooper. Men den er $200 værd. Okay, så vi skal fange cuttlefish. Må det er de blå? Nej. Sådan den der. Er den blå, der er en cuttlefish? Den er kun $50 værd. Men til gengæld så kan det... en stor, dum, lille fisk. Går væk. Hvad gør vi nu? Den er stor... Okay, det er så godt. Det er sker der noget. Vi skal fange en af det blå, ikke dig. Dig skal fange. Yes, sir, mens. Rod shop unlocked. Hvor er vi sindssygt til at spille Cat Goes Fishing? Rod shop. Hot rod shop. $750 kan vi få den der... øjeblik. Power rod eller good rod? Hvad vil vi have her? Lad os se. Basic rod... Okay, vi kan ikke... Der er ikke så mange valgmuligheder. Vi kan vælge good rod eller ingenting. New quest. Og vi fik achievement. Var vi gode? Hvad er questen? Jeg kan ikke se, at questen for achievementen jo. Hallo? Catch one grumper. Okay, vi skal faske en. Vi skal er det en surmule? Nej. Need bigger bait. Vi skal fange et stykke surmulefisk. Hallo? Den er stor, den der. Nej, stop på det der. Jeg synes, den er ikke noget værd, den er. Hvad er en grumper? Er det der en grumper? Hallo? Hallo? Hvordan får jeg bait? Wow, hvad var det? Need bigger bait. Vi kan lave trick-ting. Prøv så. Okay, jeg ved ikke, hvad en grumper er. Hallo? Click the equip rod to purchase upgrades. Empty slot. Divine lure. Increase this lure sink speed slot. This stacks. Den eneste, vi umiddelbart kan købe. Hvad med bait? Jeg vil have bait. Hvordan får vi bait? Okay. Der står, at vi skal fange et stykke grumper. Jeg aner ikke, hvad en grumper er. Det der er en super. Den tager vi. Okay, det er vi skal gå til. Dør! Jeg vil ikke have jer. Nej. Hallo. Fanger vi den nu? Grumper, kom her. Hold nu op. Det er ikke til dig. Hvordan fanger vi alt det der ned? Hvor irriterende. Hold op med det der. Jeg vil ikke have de der dumme fisk. Ja, jeg er godt. Det er et stort problem. Hold op. Hvis jeg ikke vil have dig, hvad så? Hold op. Catalog unlocked. Der er sket der Saturday med noget, mand. Hvad kan vi gøre her? Medium, large. Jeg vil ikke have katalog. Okay, nu kan vi finde ud af, hvad en... Nej, det kan vi ikke. Snopfish, medium.
Then grumpeted that the grumper is extremely aggressive and territorial. Once he begins his lunch, he never tells. Okay, hvordan fanger vi den? Åbne dollarsvær. Hallo, jeg skal bruge en anden form for mading. Se, kan vi købe opgradering til den her? Kan vi købe mading til den? Nej, det kan vi ikke. Det skal vi ikke have den jo. Vi har den der. Catch one grumper. Det vil jeg rigtig gerne. Se, det er sådan en der. Det er sådan en. Hvordan fanger jeg den? Need bigger bait. Det kan jeg ikke bare sige. Cuttlefish. Vent lidt, kan vi bruge fisken som bait? Nej. Hvad nu hvis jeg bruger skelettet som bait? Kan vi bruge det? Spis lidt af den der. Fordi vi kaster fisken ud igen nemlig. Er det så... Ej! Hold op, det var ikke til dig. Okay, så vi kan godt bruge fisken som bait. Så er det det, vi skal. Spis lidt af den der. Jeg tager en bid med. Det er til dig. Jeg fodrer dig. Jeg vil ikke have swooperen. Det er... Nej! Kom op med det! Okay, så vi kan bruge fisken og bait. Og det her, det er ikke grumperen, tror jeg. Det synes jeg ikke spillet forklarer mig særlig godt. Hvad nu, hvis vi bare gør sådan her? Det var den ikke glad med. Men prøv at se, nu har vi en anden form for bait på den. Ja, det er en grumper! Vi er sindssygt til at spille Cat Ghost Fishing, man. Prøv at se her nu. Nu har vi fanget sådan en grumper, tror jeg. Lala. New rod upgrades unlocked. Hvor er vi sindssygt? Vi har 2.000 bananer, gør godt med. Vi får en ny quest. Catch 2 roundfin. Der kunne godt være... Okay, vi skulle måske se herinde, hvordan en roundfin ser ud. Det er til sådan noget. Har vi set nogen af dem? Det har vi sikkert. Okay, lad os prøve at se, hvad vi har fået af unlocks nu. Nå. Scouting. Hvad er det? Okay, you will continue sinking when you lose your bait. Okay. Okay, det ved jeg ikke, om jeg godt eller skidt, men det har vi nu i hvert fald. Nej. Vi skulle sælge dig jo. Okay, nu bruger vi den som, mad, ikke? Nu vil vi bare fange den der i stedet for. Okay, vi sælger den her. Moss in sinapsfisk. Den var skod. Så. Okay, kan vi ikke få en båd eller sådan noget? Se, need bigger bait. Vi skal have en eller anden... Hallo? Det er den der, vi skal fange, er det ikke? Hallo, hvorfor spiser den? Hvordan skal vi fange dem så? Catch two roundfin. Hallo? Bid lige der. Sådan der. Okay, nu bor du der. Nej, hallo? Nu ligger den... Okay, nu ligger den der. Jeg vil sige, Kat, du er ikke så god til at fiske, som du kunne have været. Need bigger bait. Jamen, så... Nogle af de andre kan de ikke bide, eller? En eller anden... Det er ikke så nemt. Det er ikke altid sådan. Nu sker der med noget der. Så er den store fisk derovre. Den skal fanges. Kan du tage en bid af den her? Vi skal bruge den som mad nemlig. Hvis du lige bider færdig, så kunne det være fedt. Hvad nu hvis jeg fanger dig? Er du så væk derfra? Ej, det er måske en dårlig. Yes! Er det sådan vi skal fange? Ikke spise den. Kingfish. Det var ikke sådan vi skulle fange. Nu sælger vi den. Okay, det er meget hyggeligt der. Kan vi fange dig? Det kunne vi godt. Kan du spise den? Det kunne være fedt. Spiser bare løs. Det er gratis mad herovre. Okay, hvis vi også bruger dig. Gratis foder. Værsgo. Jeg tænker, at vi kan få en anden form for båd eller sådan noget, så vi bedre kan komme rundt. Kan vi ikke? Okay, vi skal fange... Nej. Jeg skal fange de store fisk. Vi skal ikke fange de der små dumme fisk. Vi skal fange de store fisk. De små dumme fisk er lige meget. Tror jeg. Jeg har ikke fanget en eneste roundfin endnu. En eneste roundfin har jeg fanget. Nej! Jeg kunne se den der kæmpe fisk, vi kunne fange dernede. Det er helt vildt svært der. Spis den igen. Sådan der. Sådan der. Så sker der med noget, mand. Skal vi prøve så at gøre den her til en mading, og se hvad vi så kan fange? Det prøver vi. Mustard fish. Ja. Var det ikke noget for dig? Ja! Hallo? Du skal være velkommen til at tage en bid. Se nu der! Du er for langsom, din dumme fisk. Det er altså mega svært, det her. Jeg fanger en lille dum. Ja, spiser du bare den der. Skønt. Tror I, de har tænkt sig at spise min... Hallo? Tror I, de har tænkt sig at bide på her? Til syden er den ikke. Hvorfor kan jeg ikke fange dem der? Hvad nu? Jeg fanger en i de små blå fisk. For det der, det er grumpersne. Det er dem, vi skal fange. Tror I, de spiser sådan nogle små nogen her? Gør vi sådan der, laver vi dig til mad en gang. Ja, det er skønt. Tag lige en bid mere, det kan være dejligt. Sådan der. Okay. Cuttlefish. Okay. Okay, det er det dem her. Ja! Skal du ikke spise den? Nej!
Hold op. Damage fish don't count towards your quest. Ja, men hvordan skal jeg få dem forbi den der store dumme... Okay, så er vi nødt til at fange den store dumme fisk nu, eller? Okay, så gør vi det. Vi fanger den store dumme fisk, som er lige her nu. Den er færdig. Den er spist sin sidste ostemad nu. Det er stensikkert. Vi kalder den Frederik. Frederik, det er slut med dig. Vi skal gøre den der... Du gik lige i fælden. Jeg vil bare sige, du gik lige i fælden. Nej, se der. Okay. Frederik, du får en chance til, Frederik. En chance til får du. Og så... Ja, du går lige i fælden. Du er simpelthen så dum. Sådan den der. Og så den mad, ikke? Den dejlige mad. Okay, godt kastet. Åh, oh, nej. Nu ligger den derovre. Nu rører du, Frederik. Ingen af de små fisk må spise den. Nej, se nu der. Kan jeg ikke bare få min line ned lige her? Der er faktisk ikke nogen grund til, at den spiser den. Man kan bare kaste den ud igen, så er den mad ikke med det samme. Har jeg lært. Nu spiser vi lige dig. Fordi du har mange penge værd, tror jeg. Lalalala. Mustard fish worth shooter. Solgt til højeste. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Gør sådan der. I må ikke spise den, I må ikke spise den. Sådan der. Ses, Frederik. Du er blevet fanget. Du gik lige i fælden. Så kan vi fange roundfish nu, uden du æder dem måske. Det var skønt. Var det en roundfish, det der? Jeg troede, de bed dig ikke lige før, gjorde de? Åh, den var sød. De bed dig ikke før, mand. Okay, nu tager vi dig. Jeg ved ikke, hvad du er for en, men dig tager vi også. Synes du er en swooper. Jeg kan ikke kende alle de her fisk her. Der. Sådan der. Nej. Åh, du må ikke spise den, for så tæller den ikke. Lure shop unlocked. Hvad er det her? Vi kan gå bomber! Temporarily scare away pesky fish. Attach rocket to your line to bait further. Skal vi prøve det? Det gør vi. Vi skal da en raket på. Selvfølgelig skal vi da det. Lad os prøve at se. Hvordan ser det ud her? Skal den på? Nej, skal den. Det var en lure. Hvad var det, den gjorde? Slightly reduces real speed. This stacks. Okay, vi smider på. De andre scouting, hvad var den gjorde? Den har vi ikke. Den kan vi ikke have flere på. Okay, men den her kan vi godt få den her på os. Sådan der. Så nu har vi en... Prøv at se, den har en raket nu. Wow! Så sker der med noget. Ej, hvorfor skal de andre bide i den? Så får vi jo ikke... Dammit. Så tæller det jo ikke. Hvad? Så har vi ikke raketten mere? Okay, det var alle pengene værd. Det var super, vi købte den raket der. Det var alle pengene værd. Det var super fedt, vi købte den. Okay, vi skal fange 2 sandwichfisk nu. Det burde vel altså ikke være noget problem. Selv uden raket. Nej. Der er en... Er det en sandwichfisk? Jeg kan ikke huske. Jeg tror, det er en sandwichfisk. Jeg tror, det er awesome. En sandwichfisk. Ja. Vi skal fange 3 af dem. Dammit. En eller anden sandbid. Sådan den der. Skal vi bare få ned. Hvor er der flere sandwichfisk? Ikke... Nej. Jeg ved ikke, hvad du er for en. Au! Men du blev spist af den der. Hvad er du for en? Du er en kingfish. Jeg har fanget de her fisk, jeg kan bare ikke kende den. Der, værsgo. Hov, spis du den bare. Spis nu bare! Sådan der. Okay, hvad er du for en? En snopfisk. Det er slut på dig. Du bliver til mad, ikke? Åh nej. I skal ikke spise den. Der er ingen grund. Så der! Yes! En sindersfisk. Boop! I spiser lemon squeezy. Mangler bare én sindersfisk. Der er en idé. Hallo, en eller anden bid. Sådan der. Okay, der er 2 sandwichfisk nu. Frederik er kommet tilbage. Det er super. Du er dejlig nemt, så. Okay, vi tager den anden, Frederik. Nemt. Toolshop unlocked. Hvad kan man der? Sonar og minimap. Okay, det er fedt, vi har unlocket shoppen, men vi først skal bruge den, når vi har lavet 6 quests mere. Det er alligevel del. New quest. Catch 3 galiner. Hvordan? Jeg er ret sikker på, at vi kan få en båd en eller anden art. Hvordan får vi den? Jeg vil have en båd. Okay, jeg ved ikke, hvad en galina er. Galilina er. Men det virker som om, vi har jo lidt fanget alle de fisk, der er i nærheden, har vi ikke? Sådan der. Altså, det er ikke som om, vi vælter os i nye fisk her. Lad os prøve at se, hvad en galalina er. Galilalina. Hvordan er? Så den ser sådan der ud. Den vil altså ikke fange nogen af endnu. De svømmer mest rundt om andre fisk. Okay. Nej, det er ikke til jer. Er du en galalina? Nej, du var ikke en galalina, var du? Er det der ikke noget, en galalina? Hvad var det, du... Ikke spise den. Du er en super. Vi skal også tjene penge, så vi kan få nogle nye ting og sådan noget. Hallo, en eller anden... Bid dog. Det var utroligt. En big fish til $1,200.
Så har vi råd til at købe den dyre fiskestang nu. Vil jeg bare lige sige. Så er det, vi har råd. Tygt, og så har vi bare købt den. Nu har vi bare købt den. Det er jeg spændt på. Kan jeg få min upgrades med over den her? Nej, det kan jeg ikke. Skønt. Og tingene koster mere her, eller? Kan jeg ikke bare tage dem af den anden? Øjeblik. Kan vi tage upgradesen af her? Are you sure you want to remove this upgrade? You will not receive refund. Nå, så vil vi ikke, nej. Så vil vi faktisk ikke. Så har vi den røde power rod nu. Sådan, mand. Se bare der. Neat bigger bait. Hvor er det typisk? Skønt. Hvorfor kan der ikke være mading på fra starten af? Altså, hallo. Okay, du... Nej. Jeg tror... Nej, det var lige på siden, vi skulle bruge til questen jo. Prøv at se her. Nu kommer den op til tælleren, ikke? Eller gør den? Nej, den tæller ikke. Den tæller ikke. Det var sådan en, vi skulle have jo. Hallo? Nej! Åh, hvorfor bider de, når der ikke er noget mading på? Det er da vildt irriterende, vil jeg sige. Sådan der. Vi har power rod nu. Nej. Åh, need bigger bait. Okay. Nu gør vi det. Nu fanger vi først en, der er tættere på. Det er. Og så er vi klar til at lave powerkaster nu. Er klar? Goldfish? Nej. Sådan der. Bigger bait. Received. Åh, et stort fisk. Nej, vi skal ikke have nogen af jer små fisk. Nej. Åh, en rød en. Jeg vil gerne fange dig. Kan jeg fange dig? Jeg vil helt gerne fange. Vi skal cuttlefish mig i øret, mand. Vi skal fange en stor fisk. Vi fanger dig? Okay, vi fanger en sendefisk. Det er altid noget. Det er svært at fange de rigtige fisk. Jeg har fanget 0 galinaer. 0 galinaer. Okay, lad os få nogle opgraderinger på den her sata. Sådan der. Vi skal have scouting. Your line will not automatically be reeled in after a failed cast. You can still catch hats or discover new fish. Det er mærkeligt, men lad os købe den. Og vi kan købe en divine lure. Vi har flere penge. Det kan vi ikke se. Vi har flere penge, så lad os købe en divine lure mere, mand. Hvorfor skulle vi ikke købe en divine lure mere? Sådan der. Jeg er ikke helt sur på, hvad den gør. Men den er sikkert awesome. Okay, vi skal bruge en mading. Tak. Okay, ja, spis du bare løs af den. Vi skal bruge galinaer. Hvordan de ser ud? Galinaer. Okay, det er sådan en fiskehud på, den ser ud. Galina. Swims in scattered schools surrounding larger fish. Det gør det altså ikke nemmere, vil jeg sige. Prøv lige at se, hvad vi har fanget. Vi har fanget en baby blåhval. Vi har fanget en baby blåhval. Hvor er den fin? Hvor meget er du værd, basmand? 3.000 eller andet. Selv. Det var en god fangst. Det var en god fangst. Vi har unlocket et eller andet... Rising lure. Reeling your lure. Reeling causes you to rise. This stacks. Reeling causes you to rise. Er det godt eller skidt? Vil vi have den? Lad os prøve at købe den. Hvorfor skulle ikke vil have den? Selvfølgelig skulle vi have den. Unlocker også en ny fiskestang til 180.000. Hvor mange penge tror du, jeg har? Jeg har en lille kat, der har taget på fisketur. Hvor mange penge tror du, jeg har? Seriøst? Prøv at se. Okay. Jeg ser, hvad der sker. Hov, lad være det. Nej, det er ikke til dig. Jeg ser, hvad der sker nu. Okay, det vil styr på. Super. Så fanger vi dig. Hallo. Kom her, tænd. Vi skal ikke fange de små. Okay, vi fanger dig. Yes. Sådan den der. Og så bruger vi den her sindhedsfisk til at fange en gigafisk. Gigafisk incoming. Ikke dig. Heller ikke nogen af jer. Jeg sagde ikke dig jo. Og se, vi kunne have fanget den der. Vi kunne have fanget den, hvis ikke den der åndssvagt dumme fisk havde bidt. Okay, nu skriver vi det igen. Vi gør det igen. Ja, og slap af, fisk. Spis. Yes. Sådan der. Og så bruger vi dig til at fange gigafisk nu. Nu fanger vi gigafisk. Jeg har lige lavet de der galinaer. Jeg kan ikke finde nogen af dem. Jeg ved ikke, hvordan de ser ud af. Jeg kan ikke få noget at få dem op af. Det er lige meget. Ikke nogen galinaer. Det er. Kom så, gigafisk. Nej, se nu der. Nu der. Okay, nu prøver vi altså den her bombe her. Og ser, hvad der sker. Det er hvordan den virker. Virker den? Sker der noget? Sådan. Se, hvad vi har fanget nu. Se bare der, hvad Komkin har fanget nu. En meget, meget sjælden dragefisk. Hvor er den fin. Alle elskede den. En queen, en dronningefisk til $2,500. Sådan er det. Det var alle penge værd om bomben. Hvad nu, så kører raketten? Og bomben skal kraft sat med sig løjer. Okay, det var måske ikke så smart. Den her lille dumme fisk. Okay, vi skal bruge den her. Hold op med at spise den. Vi skal bruge den her til at fange større fisk. Og så skal vi bruge bomben og raketten. Det er det, vi gør. Det er det, vi gør nu. Se, hvad vi har fanget. En lille klumpe dumpe fisk.
En klumpet dobbeltfisk. Hvor er den fin. Den er meget, meget sjældent, den er. Meget, meget sjældent. Ikke spise den, ikke spise den, ikke spise den. En tangfin til 2300... Til mange penge. Hvor er det fedt. Sådan der. Okay. Se, der er de der fisk, vi skal fange. Nej, ikke dig. Jeg fanger aldrig nogensinde de der kaliner. Men jeg tror måske også, vi slutter den her afsnit der. Jeg er ikke særlig god til catgoes-fishing. Men jeg tror godt, med jeres hjælp kan jeg blive fuldstændig awesome til at spille. Uanset hvad. Hvis I godt kunne tænke jer til mere, så kan I vise mig det super nemt. Ved at smide dig afsnit nogle likes. Og lave nogle kommentarer. Sådan. Lige nedenunder. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, at vi ses. Vi har lige fanget den her. Kom nu. Ja. I næste afsnit. Hey dudes, nu kan du købe Comkeens mega awesome easy peasy lemon squeezy t-shirt og se mindst lige så godt ud, som Comkeen gør lige her. T-shirten er designet specielt til Comkeen og kan bestilles på idleshop.dk lige nu. Vis du sej med en mega sej t-shirt.